Hej. Vi er så kommet til New Zealand. Klokken den er 10:30. Og vi skulle til guideren. De holder herude 2 mand. Og så er det altså bare på jagt. Nu skal vi ned og have våben indløst og have betalt jagttegn. Så næste gang I ser, så har vi riflerne på skuldrene. Det bliver voldsomt godt det her. Det er bare mega godt vejr hernede. Så er vi lige været inde i den fedeste jagtforretning her. Vi skal ud efter noget goats nu. Vi slog telt op i nat kl. 12, det var mørkt. Men prøv at se et sted at vågne op her. Vi skal være lidt stille, for der er stacks her i området. Prøv lige at se det her. Det er simpelthen flot. Det er helt vildt så flot det hernede. Oh, he hit. Oh, no, film it from here. Sure. Yeah. Give him 10 seconds. Fuck me, go down, down, down. He's fucking shooting. Oh, he got one more. Yeah, he got the black one, I reckon. Yeah, he got a black one. Go forward, go forward. Yes, got him. Yeah, yeah. That's right. Good shot. Good work. You got him. Yeah. No more arrows. That's a fucking hoit. But it's killing. He's down. Black one is sick and flying there. Yeah. He just lost another arrow. You got a camera? Jeg har lige haft geden her på 40 yards. Men bukken han lå nede bag ved klipperen, så jeg kunne ikke se ham. Han er satme flot. Nu står de på 200 meter og kigger på mig. Jeg spukkede dem, så løb de herover på toppen. Der er en stor kløft imellem os. Så jeg kan ikke kyrste dem. Det var fandme fedt. Og campen der ligger lige, ja. Ja, jeg er på vej hjem til campen. Der er 200 meter ned. Så støtter jeg lige på sådan en stor flok her. Jeg tror, det var 20. Det var mega fedt.
Big Gobbler from New Zealand. 40 yard shot. Killed him. Oh, that's an amazing hunt. Her har vi jagtet dobbelt ned i formiddag her. Vi har set 8 dår. Men det lykkedes os ikke at få skudt nogen. Vi skal op til bilen og stråle lige herover. Det er bare lige 5 minutter, ser han. Jeg har lige skudt en kalkun, så det er fedt hernede. Det er helt vildt det her. Så. Congrats! That's a big billy. Is it all right? Yeah. That's a big bastard. I got a bigger one laying, but we'd die if we get him. Is it bigger than that? Yeah. But we don't take any chance. Is it white? It's probably that much wider every side. Okay. Shot him and I hit him in the lungs and he started, oh fuck, he is going to a hill. And then he go up. Where is he? Up here, and he fall down 30 meters. No way, that's my big boy. Vi går efter en tar nu. Rasmus går efter en tar. Der står en tar her, lige midt i billedet. Der er vel 500 meter over til den. Der skal være 3 derovre, men jeg kan ikke lige finde den alle sammen. Vi har indtaget en gammel fåreklipperstation, fordi det skal lidt over regn i nat, så vi flygte herind. Så Rasmus han er lige ved at skinne her en stor ged, og tager med smæk ind. Den her. 10. Den er en meter fra hornspids til hornspids, så det er en god ged. Take again. I said it. Yeah. There is. Wait. Yeah. Hold on. Where is it? Just take your time. Where are you aiming? Straight on. Aim a bit lower. Pass again here, I'll finish it. You can't be. You must be pulling the shots. Pass me my gun. Where's this mama? I hit him. Dead? Yeah. Tom, han er nede og kigger efter den tar, vi har skudt til. Eller Rasmus har skudt til. Ja, det er kraftedeme stejl her. Det er helt vildt. Det var bare lige 40 meter ret ned her. Selv Tom, han døjer. Med at komme rundt her. One of us. Okay, helt lorten er nede, så. Ja, you got him. He's dead. Am I coming down? Tom har lige skudt tæren. Vi mener Rasmus, han ramte den i første eller anden skud.
Her har vi et par glade tarjæger. Rasmus han skød til den. Så gik Tom lige ned og sluttede jobbet der, og anskudte sig. Han gør den lige færdig, og det er flot. Her kommer en glad tarjæger. Skød den herop. Det er helt sindssygt terræn. Det var faktisk, det var lige her, han fik ham. Det er helt vildt så stejlt der. I shot a big ball. I put 6 shots in it. They're hard to shoot. Climbing bacon. Jeg skal skulle skud for at se, om der er nogen her. Gemme sig hernede. De vil ikke rigtig bevæge sig, så prøv lige at lave det larm. Where is he going? I don't know. He want to have some rocks to sit on if he's gonna shoot. Nothing. Vi er efter at gemme sig, og eftersom vi ikke kan spotte nogen, så er vi begyndt at jage dem på bjergsiden. Det går bare lige ned her. Der er 500 meter over til de sten herovre midt i bænget. Så jeg ved ikke, hvor langt der er nede i bunden her. Det er helt sygt landskab. Mike han har kravlet ud, så han kan kigge lodderhånden af. Det glider ikke ned. Det er et fedt sted i verden, det her. Oh, fik vi lige gris her. Slyng den an. Where is my case? Say hello to the pig, eh? Here, smoke. Here, Wills. Here, smoke. Here, Wills. Come on. Here, smoke. Here, smoke. That was fast, finding that one. Yeah, I didn't think that was going to happen, eh? No. Vi slap hunden på vejen heroppe, og jeg tror, de løb ikke 100 meter.
Så gik den vilde jagt her ind igen, så vi røg ud af bilen, og Rasmus med hans nye grisekniv. Så det lykkedes. Jeg tror ikke, vi har ikke jagtet ret langt bilen lige heroppe. Så de er jo hurtigt til at fange den. Det var for mig, skal jeg lige være med til. Jeg er på vej til vestkysten nu. Så skal jeg i en dag, og så bliver vi fløjet ind i bjergen med helikopter i morgen. Og skal skyde en tare og en gemse, hvis vi kan være så heldige. Og Tino, han er klar. Ja, helt klar. Så må vi se efter, om Hans Jørgen, han kan skyde, for han skal skyde på en rifle den her gang. Så han skal selvfølgelig skyde på en ordentlig rifle, en rigtig rifle. Ja, det er ikke mig for. Nej, men det bliver så. Ja, det er ikke andet for. Ja. Vi prøver det bedste. Hvorfor vil han ikke brøle, når jeg filmer ham? Stopper og brøller en gang imellem, så får jeg høre, om der er noget svar tilbage fra skoven her. Comes out. What? Så vi kommer ud til havet på vestkysten. Det er godt, Tom. Smogs cooking. Well, I can't run up here, I feel quite fat. Så vil jeg lave morgenmad på grill. Vi er i et, sådan et, en hytte, man kan lege langs vejen, kystvejen herude. Og vi skal op og jage hjort, bare lige heroppe i bjergen. Så jeg håber, det lykkes. He was standing right. So yeah, I saw him. Yeah. He raised him right here. He had stopped 2 meters before I was shot. Oh.
mere rigtig jagt. Det er regnskov, vi kravler rundt. Det er fuldstændig tæt. Jeg har skudt til et dyr, vi kan ikke finde den. Jeg havde en chance lige, da vi gik ind også på 40 meter, men jeg nåede ikke at trække buen. De er mega hurtigt væk. Hans, can you tell us what you're up to now? Red stag. Fucking red stag. He's right over here. Vi er lige kommet ned fra den fedeste jagt, jeg nogensinde har været på. Efter kronjagt. Vi har haft tre chancer. Jeg har også skudt til en. Jeg ved ikke, hvad fanden der skete. Vi har været deroppe på toppen. Så har vi været hernede. Og så har vi været tilbage igen, fordi vi hørte en Jordan brøl. Og så har vi været ned igen. Så har vi været heroppe, og så har jeg mistet mit kamera herinde i buschen. Mit hovedkamera. Vi har gået 8 km i fugle, eller i linje, men vi har jo kraftedet med at kravle rundt og falde ned og op. Og de andre, de har været herhen, har jeg. Vi har hørt 5 hjorte, og vi har haft 3 på skudhold. Og jeg har skudt til den ene, men vi kan ikke finde pilen, som den sidder i jorden, eller den er i jorden sted, det ved vi ikke. Men det er den fedeste jagt, jeg nogensinde har været på. Så nu har vi lige fået en øl her, mødes med de andre. Og jeg er både fra liv og ned. Det er ren regnskov derinde, og det er bække og floder, vi kravler igennem, så. Men ja, det er simpelthen, det er noget af det bedste jagt, jeg nogensinde har prøvet. Det slår en bøffeljagt i Uganda. Tino, hvad skal vi i morgen? Jeg ved næsten ikke, men i morgen skal vi køre ud til vestkysten, så skal vi flyve 2 hold med helikopter op i bjergene. Vi skal op og skyde gemser og tar i 3 dage. Det er torsdag morgen i morgen, og så flyver vi tilbage igen søndag aften. Og så skal vi ellers over på østkysten igen, og så skal vi så lige sove der. Og så om mandag morgen 8:30, der flyver vi så mod Danmark igen. Så har vi lige de der 20 timer i flyver. Så skal vi desværre hjem, hvis ikke vi lige kan smutte herinde og blive her. Men hans Jørgen har lovet om et år 4 dage, så er vi tilbage igen. Ja, det må vi prøve.
så røg helvede til. Så røg der et hold jæger ud, og vi røg ind. Det er simpelthen det flotteste sted, jeg nogensinde har været. Det er helt vildt. Det er sne på toppen her, og det er frodigt grønt hernede. Det er helt vildt. Jeg tror, min person er lige i din plads. Det er faktisk ud. Knækker bike? Ja, det takker. Knækker bike hvad? Hvornår går du? Jeg går om en time. Jeg tager lige en time på øje, så er jeg gået. Så skal jeg derop. Og jeg er i gemse med mig selv. Åh, oh, Thomas. Med GPS. Okay. Hvad siger Hans? Might be good. Very handy. Ja. Yeah. It's not mine you took. No. No, that's fine. See you. Så er de andre lige taget på jakke i bjergen. Jeg sidder lige her i hytten. Jeg skal lige have en time på øje. Vi har sovet i en bil i nat. Så indtil videre har det været en super tur. Super tur her til New Zealand. Jeg har skudt 6-7 geder og lidt kalkuner. Og vi har kronhjort i 3 dage. Jeg fik 3 chancer i går. To chancer i går. Jeg skød på en af dem, og jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg fik den i hvert fald ikke. Nu er vi blevet fløjet ind i bjergen, og så skal vi lige få de sidste 3 dage til at gå her, og så skal vi hjem. Men det bliver nok også godt. Men det er simpelthen... Det er helt vildt sådan et terræn og natur der hernede. Det er super. Og det er rigtig hård jagt. Rigtig hård jagt. Det er helt vildt. Man er fuldstændig smadret om aftenen, når man hjem. Og vabler. Og ja, i går har vi både tær i 10 timer. Vi startede med at våde tær 10 meter fra bilen, og så gik vi bare i vand og regnskov helt andet. Så, men det er spændende. Helt sikkert. Så står jeg her midt i New Zealand, alene. Mike, vores guide, Rasmus, de er på at gå herop i skyerne for at finde en tar. De andre, de prøver at jage den vej op ad. Også for at finde tar og gemme sig. Jeg prøver at tage den her galley her, hele vejen op her. Og komme derop og jage gemme sig med buen, så... Det er ikke sikkert, at det lykkes, men så har jeg prøvet det. Jeg har min GPS'er. Jeg har min vanddunk. Jeg har en Snickers. Så jeg tror, jeg klarer mig. Og en radio. Så. Og min bue. Hvis jeg skulle med en gemse, så... Det er fedt at prøve det her. Jeg er nok 800 meter fra hytten nu. Den ligger helt oppe på toppen. Og jeg skal videre 800 meter den her ind i bjerget. Så... Jeg håber, det lykkes at komme derop og komme tilbage igen, inden det bliver mørkt. Nu må vi se, ellers så kan jeg gå ned til de andre, de har et telt her, helt ned i bunden af den galley her. Så kan jeg gå derned. Så, men jeg satser på at komme tilbage til hytten i dag. Jeg bliver holdt øje med en gemse herop. Shimmy, shimmy. You're watching me. Til aften og efter nu, så er jeg skudt en gemse. Den har spørget mig, og den er 2,5 meter væk. Jeg prøver at kravle til den gemse, jeg filmede før. Den ligger lige herop, 50 meter op. Jeg kan ikke komme derop. Jeg kan simpelthen ikke. Det bliver så stejlt herovre, så jeg filmer ham hernede fra før. Jeg filmer ham nede fra den sten der. Men der er 200 meter ned til. Nej, her er han på 2,500. Så han ligger lige heroppe. Han er... Ja, jeg giver op. Det duer sgu ikke. Hvis jeg finder på, at jeg skal herned igen, her i gemse og tager i New Zealand, akutindlæggelse,
end of story. Der er ikke noget at gøre. Bare bur mig ind. Slut. Så er vi på nattejagt med... Kom on. Quick, quick. Kom nu. Nu lad os nu, Anne-John. Skyd. It was too low. You got him, though. Yeah. I was shot at an opossum with a bow. That's a fucking big possum, too. He was eating our food. Filmed him. Yeah. We eat it. A big fucker. Woo! Tilo, what's that eating? Have you... Jeg er oppe og lede efter en gemse, jeg så i går. Men han har lige taget lidt højere op. Der er 30-40 meter lige nede her. Det er fuldstændig sindssygt. Der er sådan en klippehylde her, der er en halv meter bred. Det er nogle store sten. Nu er vi monsterhøjt op. Jeg har lige set kære, de fløj her rundt omkring nu, de er selvfølgelig væk, da jeg skal filme. Det er verdens eneste kødædende papegøje. Det var fedt lige at se dem. Vi tager land nu. Nu skal vi have chokolade. Den er 3 meter fra os. Kan jeg få et billede, hvor jeg er på os? Ja, jeg sidder 2 meter fra mig. Så kommer Hans, han har lige skudt en lille gemse. Det er aftensmad. Hvad har du med, Hans? Det er gemseryg. Det er gemseryg. Ja. Du skød den helt der. Vi starter der, vi bundet 250 meter. Helt op i de sorte træer. Ja, Bettinos rifle. Tak for løn. Det var så let. Tillykke! Tak. Er det din første? Det er min første gemse. Okay. Der var ikke rigtig noget horn på den, men der var noget kød, vi kan spise til aften. Vi takker. Hvad er det næste, der skal ske? Det er, du skal skyde en tar eller en gemse. Vi Sådan er det. Vi ser. Vi har 3 patroner tilbage, så vi klarer den. Det går stærkt hernede det hele. Helikopteren ville komme i morgen kl. 5, ellers ville de kigge herud kl. 3 i dag. Vi lå lige og sov til middag under en stor klippe. Så var hun ved at komme en chopper. Så kaldte vi de andre på radioen. De kaldte chopperen her nu. Så de skal gøre klar ned på helikopterpladsen. Så vi løber hernede. Så nu er vi klar til, at de kommer. Og den skal lande på den her lille firkant her. På 6x8 meter. Resten det er bare bush. Bush og flod. Den har bare lige den her lille plet at lande på. Så vi håber, vi ryger med ud i dag, og det er nok fordi, det bliver møgvejr. Så har vi en aftale, de skulle bare komme og hente os, hvis de mener, de fik en klaring. Så det er nok sidste chance for at komme ud, inden det bliver dårligt vejr. Og vi skulle gerne med fly hjem i overmorgen. Nu kommer vores helikopter. Se om vi kan lande, ellers skal vi have på i farten.
der tog. Ja, vi skal efter han, når vi kom køren her langs hovedvejen. Så stod lige nogle gedder, og så siger Mike, dem skyder vi sgu lige nogle af. Så siger, hvad siger farmeren? Han er sgu lige glad. Der er grøn græs. Han er glad, hvis vi skyder dem. Så vi venter lige i bilen. Nu kører vi tilbage og prøver. Lang. Ja. Der kom lige en hund og ødelagde min hjortejagt her, en rød hund. Jeg fandt fat i en gris, vi prøvede på at skyde, men det nåede vi ikke. Så tog de grisen. Så kom Mikes hund og fangede en gris mere, de så lige har stukket. What are we doing? Sheep hunting. Okay. Yeah, good shot, good shot. Fuck, that's a good heat. Oh, he's a massive. Oh, look at that. Fuck, he's big. Oh, you'd be heavy with that. Vi er ude af kronhjort, men så kom der en bighorn sheep her. Den var ikke stoppet. Fuck, den er stor. Fuck, den er stor. Holy crap. Good shot. You saw the first shot? Yeah. Oh, he's massive! He's massive! Oh, fuck, he's massive! The arrow went out there. Chew. Fuck, he's massive! Good horns on him, holy yeah. Shit! Så er turen ved at være over. 10 dage i bushen, det har været, det har virkelig været en oplevelse. Her er vores to guider, Mike og Tom. Vi er ved at tømme biler på vores gear her. Så Tino kommer her. Turen er slut. Næsten. Kan du ikke smide mit pas væk? Så jeg bliver nødt til at blive hernede. Så. Så er det ved at være farvel til New Zealand. Vi har sovet på sådan en backpacker. Og få et bad og sådan noget. Og Ronny han kæmper med hans våbenkuffert. Så er det sgu hjem, ja.